Her er der plads til Gustav Marcussen. Ja, han er for tøvende i den aktion, så kommer han godt tilbage til gengæld. Og hvad så? Afslutning! 1-0 til Lyngby. Efter lidt tilfældigheder inde i boksen er det, så vidt jeg kan se, Mathias Hebo, der forstyrrer den der i kassen. Selvfølgelig flot opfanget af Lyngby, og fin lille køle der. Afslutningen fra Hebo. Kasper Slot, 8 landskampe og en fortid i The Championship hos Leeds. Ja. Det er så godt nok over 4 år siden den seneste landskamp. Her med Holly, det er godt taget med. Og det er ikke slut endnu. Den ryger på tværs af målstregen, den der. Men igen, altså han er giftig. Det er som markeret ude for et målspark her, svenskeren. Ja. Men altså, de har fundet ud af, at den diagonalbold, den bliver farlig hver gang. Nu er det godt igen. Overfor Mouritsen kommer forbi lidt heldigt der, Rodic. Og forbi nok en mand. Og så takles han. Hvad sker der så? Ja, pludselig en mulighed. I sidste ombæring til Skodran Maholly. Kasper Slot finder Krone. Ja, så er de 4 mand derinde. Indlægget ender helt over hos Ockels. Lidt passivt Lyngby-forsvar der. Ockels igen på underkanten af overlæggeren som ind. Fremragende afslutning. Igen fint sat op ud over venstre kant ved Frederik Møller. Vender den ind over Slot. Hurtigt over til Krone. Og de er mange deroppe nu, Silkeborg. Det er helt vildt. En chance til Ockels igen. Frederik Møller nok en gang. Jamen det... Altså, der skal ske det her er noget. meget godt. Jamen, der skal jo ske noget i den her kamp, for den er fyldt med fejl. Mouritsen stikker den til Jeppe Kjær der pludselig. Jeppe Kjær udenom keeper og udenom målet, må man i den grad sige. Han kommer fri af Thomas Nørgaard, men en forsigtig bud af, at han ikke er så skarp med venstrefodsafslutningen her. Så får de brugt det nok en gang, men de fastholder fint her. Silkeborg ved Moro. Så er det Maholly, der er kommet lidt ud i siden. Og straffespark, siger de, til Skirtlatse, der bliver trukket ned der, ifølge Benjamin Holm Svedborg. Gul kort til Martin Ørskov, og ingen protester overhovedet. Kommer lidt fra Lasse Forsgaard nu, men Ørskov totalt afklaret, eller hvad? Ikke helt måske. Det så meget underligt ud, hele situationen. Ja, totalt udramatisk. Ja, som om der ikke var far på færre. Og han har armen på. Det er overarmen. Det er det, der sker. Men hvordan var den position så? Ja, det er selvfølgelig arm til bold, det kan man sige. Ja, forsøger at komme imellem på afleveringen, og så rammer den øverste armen, så det ud til dårligt time af ellers en meget rutineret spiller. Straffespark til Silkeborg. Skirtlatse tager sig af det og rammer via Mikkel Andersen underkanten af overlæggeren. De kan simpelthen ikke. Silkeborgenserne havde også et skud på underkanten af overlæggeren i første halvleg ved Ockels. Her står den i vejen igen. Lyngby den anden vej. Jesper Christiansen. Hvad så? Kæmpe chance. Gustav Marcussen med muligheden for at slå et søm mere i Silkeborg-kisten. Og så Moro, der laver frispark her. Det er allerbedst. Du skal bare gå ind på Lyngby Boldklubs app og altså afgive din stemmer. Det kan være frem til 48 minutter. Så er der ved at være plads til Jeppe Kjær igen. Nok en gang forbi Thomas Nørgaard. Det har han prøvet før. Og den her gang gør han det bedre, men det kan man til gengæld ikke sige om den kæmpe afbrænder, der kommer fra Adam Sørensen her. Det var lige så skidt som stævningen på trøjen. Bold op med nogle store folk. Store Pascal Gregor er det, der får sat den i kassen her. Silkeborg modsatte vej. Svend Krone afslutter i sidenettet. Og intensitet, ikke mindst. Krone dårlig første touch. Får alligevel bolden med et stykke videre. Rochester. Og så er der pludselig plads. En kæmpe chance til netop Maholly. Det må man sige. Gustav Marcussen og Adam Sørensen over for Flinta og Haleskjær. Gustav Marcussen kan sætte punktum her. Det er lige før Thorsten på overlæggeren her. Og det bliver sidste spark i den her fodboldkamp. Og en fortjent, synes jeg, Lyngby sejr
Vi er lige straks tilbage med masser af reaktioner her fra Lyngby, og selvfølgelig alle målene fra den her runde i Nordic Bet Ligaen.